Kamera kører ned, kamera kører ned, kamera kører ned. Hej alle sammen og velkommen til. Jeg vil bare takke jer, fordi at, I har fandme været mega fede at downloade min app her. Kamera bliver ved med at køre ned. Lad det være. Vi har fået 50.000 downloads på 2 dage, og vi ligger stadig nummer 1 inde på App Store. Det er insane. Lad nu være med at gå ned, fucking lortemobil, mand. Hvad er det, der skal ske? Okay, lad os bare lige bord med det hele. Det er sådan en rimelig spontan video, det her. Vi tager en håndholdt, yes. Jeg vil egentlig bare sige tusind tak til alle jer, der downloader appen. Det er fucking insane, hvor meget appen har fået på 2 dage. Jeg har altid tænkt, det kunne være mega nice at have sin egen app inde på App Store. Jeg har faktisk arbejdet på at lave apps i 2 år, men det var først sidste år, at jeg faktisk begyndte på at lave en app. Og nu har vi så endelig fået den her app ud, og det, jeg synes sgu, det er meget sjovt at sige, at man har sin egen app inde på App Store. Hvis der er nogen af jer, der har lyst til at lave nogle gameplays af spillet, så kunne det være fucking grinerne. Så skal jeg sgu nok smide en kommentar, måske en deling på Facebook. Det er en fantastisk følelse at se nogen spille sit spil. Det er vildt, vildt mærkeligt. Det var bare en lille kort opdatering herfra. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Hej hej.